Halløj med jer. Her er der sådan... Her er min, det er min julekalender, ja, den her. Den har, den har jeg haft hængende på mit kontor. Men nu er jeg gået på juleferie, lige så mange af andre. Og det er Tristan og Laura og Tobias også. Ja, det er rigtigt. Men det er jo ikke den 24. endnu. Men lige om lidt, så får I lov til at åbne dem. Dem, jeg ikke har nået. Jeg har ikke nået så mange, nemlig. Ja, må jeg gerne tage... Men det her, det er meget lille video, hvor vi går på juleferie. Og så kommer der selvfølgelig nogle flere film de næste par dage. Ja, lige nu, så går jeg og tænker på at købe på et tidspunkt sådan et webcam. Så I også kan se et webcam, hvor I kan se os, når vi livestreamer. Men spørgsmålet er, hvad ønsker I af julegave? Jeg ønsker mig en telefon, selvom jeg ikke må, ellers får jeg tage den fra mig. Også ja, ja, selvfølgelig. Hvad ønsker du dig, Tristan? Noget specielt. Ikke noget? Fred på jorden? Den klassiker. Hvad med dig, Tobi? Er der noget, du ønsker dig? Hvad? Er der noget, du ønsker dig i julegave? Noget, der kunne være helt vildt fedt? Det ved jeg ikke. Sådan er det. Altså, sådan er det herhjemme. Der, hvor er kameraet der? Hvad ønsker du mine dig? Mine børn, de ønsker sig ikke en skid, så det er jo rigtig nemt. De får slet ikke nogen gaver. Er det ikke? Det er jo fedt. Hvad ønsker du dig? Hvad jeg ønsker mig? Mm-hmm. En PlayStation 4 Pro. Det ønsker jeg mig. Men det var det ene spørgsmål. Det næste spørgsmål, det er, hvad kan I bedst lide at spise juleaften? Er det flæskesteg? Er det and? Og så er der også nogen, der spiser kalkun. Hvad kan I lide derude? Eller flæskesteg. Eller ingen af delene. Hvad kan du lide? Ja, eller ingen af delene. Hvad kan flæskesteg. Du lide? Flæskesteg. Jeg kan lide dem alle. Jeg kan også lide dem alle. Flæskesteg. Hvad med det, Tobi? Kan du lide flæskesteg og andet og sådan noget? Mm. Flæskesteg. Flæskesteg. Nå, må vi høre det? Men det var 2 minutter herfra. God dag til jer derude. Tak i lige måde. Hej hej, og glædelig jul. Halløj. Halløj. Husk, hvis jeg har lyst til at like vores video.